I dag så kommer jeg til at skyde lidt på mål på min gode ven Peter Smeichel. Ja, Peter Smeichel, som han selv kalder ham. Men han har også en YouTube-kanal, som hedder Mini Saller 11. Så jeg kommer til at spænde et hjul. Og så det, som den siger, skal jeg så sparke på ham. Og han ved ikke, hvad jeg skal sparke. Så jeg kommer selvfølgelig hen og siger til jer, hvad det er, som jeg skal sparke. Men ja, det. Og så selvfølgelig, hvis I gider, så husk at like og subscribe til min kanal, og selvfølgelig ham. Så altså, og han helt præcis, så hedder han Mini Mellemrum Saller 11. 11 er efter Saller, det er ikke med mellemrum. Men jeg tror, vi vil komme i gang. Jeg skal lige... Jeg læser lige, hvad der står på det her hjul. Okay, du spænder det bare ved at gøre sådan der. Okay, der står Finesse, Travella, Paninka, Powershot, Wally, højre side, venstre side, selvbestemmer, Lop, Travella, Finesse. Ja, så kører vi bare forfra. Har jeg sagt? Ja, det står der i hvert fald også. Lad os komme i gang. Nå, jeg spænder det første her. Højre side. Klar? Jeg sparker bare herfra. Er I klar? Kom nu, hvor er det vigtigt. Det var højre side. Nej, Annie, vi kører efter min side nu. Nå. Skal vi ikke bare køre efter min side fra nu af? Okay. Annie? Vi kører efter min side fra nu af. Kan vi ikke sige det? Jo. Vi kører efter hans side, så jeres venstre er hans højre. Og vores højre er hans venstre. Så det kommer vi til. Men ja, jeg spænder igen. Travella. Det kommer ikke til at gå godt der. Det var bare så dårligt. Du kan bare kalde mig for Annie. Jeg er virkelig dårlig til det. Det var virkelig ikke godt af mig. Jeg er så dårlig til Travella. Men jeg spænder igen. Yes, yes. Det er selvbestemmer. Det er selvbestemmer. Okay. Men du ved jo ikke, hvor jeg kommer til at skyde. Annie, du skal ikke sige det fra nu af, okay? Okay, det er fint. Men du har 2 forsøg på hver. Ej!
Okay, jeg begynder at tage det seriøst nu. Jeg spænder igen, folkens. Kom nu. Jeg ønsker mig held og lykke. Venstre side. Det var venstre side. Er det venstre side, det er den der? Nej, for dig. For dig er det den der. Ja, okay. Det var det, du sagde. Er det rigtigt? Det er min fejl. Jeg spænder lige igen. Jeg skruede selvfølgelig. Selvfølgelig. Men jeg spænder igen. Puh. Selvbestemmer. Okay. Fint. Du var faktisk god. Du var det sgu. Det gør det for jer. Fuck. Wow. Du får et forsøg til at... Hvad tror du, det var? Ja. Okay, det gik heller ikke så godt, så nu spænder vi igen. Powershot, hvis I kan læse det. Kom nu. Powershot, jeg ved ikke. Jeg tror ikke, jeg er så... Nu er du klar? Gør det igen for jer. Det var ikke så godt af dem. Nej, jeg tror ikke, det var. Det var også mig, der reagerede, fordi jeg troede, du skulle over i den side. Jamen, hvad tror du, det var? Powershot, ja. Hej, det er fordi, jeg aldrig... Nej, det var et dårligt powershot. Men jeg scorede, så ja, det er det vigtigste. Jeg spænder igen. Ej, hvad sker der? Selvbestemmer igen. Fuck, jeg ved. Det ved jeg faktisk ikke, men du har et forsøg til jo. Ja. Powershot. Ja. Nej. Selvbestemmer. Ja, jeg har fået 3 indtil videre. Jeg sagde til kameraet, det er sygt, at jeg får så mange. Ja. Jeg spænder igen. Shit. Lige det. Nej, shit. Hvis nogen kan læse det, så står der volley. Selvfølgelig, hvis man kan se det. Men der står volley. Så. Okay, helt lige bra. Hvis jeg redder den nu, så er jeg nødt til at like og subscribe. Altså hvis jeg redder første eller anden, eller begge to, så skal I like og subscribe. Okay?
misset. Nej, det synes jeg ikke. Okay. Jeg må gerne kaste den op nu, men jeg prøver lige. Ej, for satan. Det går virkelig dårligt. Ja, nu siger han, at I skal like og subscribe. Kom nu. Det smager godt. Finesse. Det er en skruebold. Så en skruebold. Er du klar, Ming? Yes, yes. Nej, det er klar. Jeg viser dig, hvorfor jeg er klar i den. Ej! Jeg tror, det var. Hvad tror du? Hvad tror du, det var? Finesse. Han er super høj, Maguire. Nå, jeg spinner igen. Okay. Lop. Det er jeg virkelig dårlig til. Fuck. Er du klar? Jeg er dårlig til op. Men jeg spinner igen, som altid. Trappeløft. For helvede, jeg er så dårlig til trappeløft. Det har jeg allerede set før. Den var bedre. Ja. Nå, jeg spinner igen. Please. Et eller andet, jeg ikke har prøvet. Ej, det er for helvede. Der står lop igen. Det var et lop, men det var det samme som paninka. Jeg kan heller ikke finde ud af lop. Jeg lavede det forkerte. Jeg lavede paninka. Så nu spinner jeg igen, og nu laver jeg det rigtigt den her gang. Yes! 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 Selv bestemmer, hvor du vil.
Spinner vi igen. Okay. Højre side. Right side. Højre side. Det var en joke, han sagde der. Helt vanvittigt. Helt vanvittigt. Går helvedes til. Hvad er det her? Det er ikke så godt. Så ja. Tæmmet. Annie? Ja. Men lige, jeg kigger lige, hvor lang tid der er gået af videoen. Tror du ikke, vi skal stoppe efter det her skud, og så lave en par 2, hvor du står på målet? Nej. Kom nu ud. Nej, men så må du kyre. Nej, jeg skal skyde længere ude end dig, okay? Okay. Det her bliver sidste skud for mig af, og så stopper vi den her video. Og så kommer han til at skulle skyde på mig, og jeg er virkelig en dårlig målmand, og hvis jeg skal være ærlig, så er jeg lidt bange for bolden. Det må jeg ikke sige til nogen derude, okay? Nu har jeg selvfølgelig sagt det, ja, så. Men ja, det er sidste skud for mig, og så kommer den lille Annie-man til at stå på mål. Og jeg finder lige hjulet, selvfølgelig. Puha. Så skal det fandme også være noget godt nu. Nej. Okay, det er bedre end op, Panenka. Det er virkelig også elendigt. Nå, jeg prøver. Ønsker mig held og lykke derude. Han er simpelthen for dum. Altså, det er fuldstændig mærkeligt, at han laver det der. Fordi nu skruer han en mur. Hvad tror du, det var? Jeg gik bare lige gennem muren. Panenka. Ja, Panenka. Nå, det var alt for den her. Der kommer til at være et par 2, hvor jeg står på mål. Ja, og den kommer den på min kanal eller på din? Den kommer på min kanal par 2, og så kommer vi måske til at lave et par videoer på hans kanal. Så, men ja, tak fordi I så med på den her episode. Husk at like og subscribe til både mig. I havde jo lovet mig det, fordi jeg har reddet. Både til mig og til Minisaler 11. Det kunne være en. Og så er der så også en, der hedder Minimudrik, men han behøver ikke at subscribe til. Ja, I må i hvert fald gerne subscribe til mig og ham og like vores videoer. Vent lige, jeg har lige et sidste ord. Ja. Synes I, den her video var god i forhold til hans første video? Han har lavet en short, faktisk 3, eller ja, faktisk 3. Det her, det er min tredje. Nej, du har lavet 3 shorts, men det her det er din shorts. første video. TNT, den hvor du fortæller dig om selv, og en Mbappé. Men det her, det er hans første video, så jeg må meget gerne tage godt imod ham. Og vi ses i næste episode.